du startet den? Jeg vil bevise, at integralet af det bestemte integral af f af x er lige med arealet under her mellem a og b under grafen f. Ja, altså til at starte med, så vil jeg lave en arealfunktion, indføre, bestemme, der skal være en arealfunktion, som er herfra, og den er mellem a og b, og mellem et punkt, som er x på x-aksen. Og det er en variabel, så den kan være et eller andet sted mellem her. Ja, og så vil jeg bevise, at ax er lige med en stamfunktion til f af x. Og det vil jeg gøre ved, at først så kigger vi på den her graf, som er f stadig den samme graf, og så mellem a og b, så er der et punkt her, som hedder x0, og x0 plus h, og så det her, og så er der også, så det er arealet mellem a og x og x plus 0, og så vil jeg kigge på et areal, der er større, og et areal, der er mindre. Og her så er det a, og mellem b, og x0, og x0 plus h, og så her kigger vi herfra. Ja. Og så det er så det her er herunder. Og så vil jeg kigge på et areal, der er større end det her areal. Og det er fra a til b, og så der x0 og x0 plus h. Og så i stedet for at kigge hernede, så kigger vi her. Og det er så x0 plus h. Ja, og det er så her, det her er okay, og det er den samme graf. Så skal vi og så kan vi definere arealerne. Så det første her, det er for at definere det areal, så kan vi skrive fra a af x0 plus h, det er herfra alt det areal. x0 plus h. Og så det er jo så alt, altså det er for meget, så derfor trækker vi fra a til x0 fra. Og så har vi det areal defineret. Og så det andet areal, det mindre areal, der er højden, den er f af x0. Og fordi vi finder arealet af en firkant, så siger vi bare højde gange bredde. Og så bredden, den er x0 plus h minus x0, så der er kun h tilbage, så vi ganger med h. Og så det sidste areal, det er også det samme dernede, så der ganger vi også med h. Ganger jeg også med h. Og så, ja,
højden, den er f af x0 plus h gange h. Og så kan vi sætte dem op og være sammenhæng, skrive det op, og det gør vi ved at sige, den her, den er mindre, så den skriver vi først. F af x0 gange h er mindre, eller lige med, fordi at hvis nu det er vandret lige her, hvor arealet er under, så kan det være lige med. Og så den midterste, det er a af x0 plus h minus a af x0. Ja, og så er der mindre, den er så mindre eller lige med det større areal, som så er f af x0 plus h gange h. Og så for at forkorte, så kan vi dividere med h, og det kan vi gøre, fordi vi kan se, at h det er positivt, og det er ikke 0, fordi det er længere hen. Så deler vi med h. Og så går det ud der, og går ud der, men det går ikke ud her, fordi det er en parentes. Og så kan vi viske det ud, og så kan vi se, den der, den ser lidt bekendt ud. Synes du ikke også det? Så den ligner lidt den der differens coefficient. Ja. Kofi. Nå, den hedder f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h, og så går den mod f mærke af x0, når h går mod 0. Så den der, den går mod a-mærke af x. Og så nu kigger vi på, hvad der så sker med det hele, når det går mod h0. Så den her, den går mod f af x. Ja, den går mod f af x0. Den går som sagt mod a af mærke af x0, og den går selvfølgelig mod f af x0, fordi der ikke er nogen h'er. Og så kan vi sige, okay, her, det er altså f af x0, den er så større eller lige med end det her. Men det her er større eller lige med det der, så derfor, fordi den er i midten af de to, så må den også være f af x0. Og fordi den er differentieret, og den er lige med den der, så hvis man, så kan man sige, at a af x er lige med stamfunktionen af x0. Fordi det er derfor, man kan se det. Nå, så kigger vi på definitionen af et bestemt integral. Og det er lige med stamfunktionen af f til b minus stor f af a. Og fordi at vi ved, at stor f er lige med ax, så kan vi sætte ax ind. Og det gør vi så. Stor A af B minus stor A af A. Og stor A af A. Altså derfra
fra A, og så hen til A. Så den er. Ja, og så ser vi, at stamfunktionen af den bestemte integral mellem B og A, den er lige med arealfunktionen af B. Så gør vi her, når kigger arealfunktionen af hen til B. Det er det der. Og det der er det der. Så det passer.